Halløjse folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Nu skal spille noget mere FIFA 15 Ultimate Team og whoop fucking whoop. Lad os komme i gang. Ja, yeah. Jeg er kommet så langt her på min ønskeliste. Jeg har brugt cirka lige omkring 20.000 på at få alle de her spillere, og mangler faktisk kun de her tre spillere. Dog, så det er sådan dyre spillere, så jeg ved ikke lige, hvor lang tid det kommer til at gå. Men jeg kan sige så meget, at når der er sådan, at kameraet det er slukket, så sidder jeg faktisk og spiller det her singleplayer season, bare for at få nogle penge, sådan så jeg kan hurtigt få købt de andre spillere. Så lad os nu se, hvordan det går, og så ellers så er det bare at blive ved med at spille online her, imens vi optager, og se om vi kan vinde nogle kampe og få nogle penge, så det bliver skidt. I første kamp, der tager vi simpelthen det her hold, det er mit Bankers Premier League og Bundesliga hold. Rimelig godt. Jeg tror, jeg har nævnt det et par gange, men i hvert fald, det ser rigtig lovende ud. Vi har noget Begovic her, som jeg havde tænkt mig lidt på at lave lidt om på, faktisk. Fordi jeg har faktisk en anden målmand. Så lad os lige se her. Bum. Vi har nemlig en Howard. Så skal vi ikke lige prøve at bruge ham i stedet for, og så se, hvordan det kommer til at gå. Og vi møder simpelthen det her hold. Meget farligt fransk hold. Det bliver spændende at se, hvad der sker. Puha, han får den første chance, og det skal vi passe lidt på med. Hold da helt kæft, han har godt nok bolden meget, og han kan bare finde ud af at holde på den. Bentner. Øjsh. Det er eddermame en tæt kamp, det her. Jeg prøver bare på at holde nullet, og det er eddermame svært. Bum, så blev der simpelthen fløjtet til halvleg, og wow. Ham her, han kan fandme finde ud af at spille, og jeg må godt nok sige, at jeg struggler. Jeg kan overhovedet ikke få det til at virke. Som I kan se, han har 61% af spillet, jeg har 39%. Så jeg tror bare, jeg skal være glad for simpelthen at holde nullet. Men jeg bliver simpelthen nødt til at prøve noget andet her, og derfor der har jeg simpelthen valgt at sætte Huntelaar ind i stedet for Bentner. Se hvordan der ledes. Det kommer til at gå. Muligvis have en Barkley ind i stedet for Lallana, bare for simpelthen at prøve noget nyt. Så lad os se, hvad der sker. Oha! Mit tætteste forsøg i den her kamp. Jeps, så blev der lidt tid til at snakke lidt. Jeg er ked af det, men jeg sidder virkelig og er fokuseret på den her kamp her, fordi han er virkelig, virkelig forfærdelig at spille med. Som I kan se her, jeg har hentet lidt. Jeg har hentet 1% af ball possession. Jeg har måske et skud mere på mål, men det er godt nok. Det foregår meget på midten, det her, og han spiller virkelig, virkelig tight. Det her, det er virkelig en gut, som kender sit hold, så det bliver virkelig spændende at se, om jeg overhovedet kan holde nullet her de sidste par minutter. Uha, den der kunne være gået så galt. Jeg blev simpelthen bare nødt til at skyde, bare for at se om jeg var heldig, men nej. Bum, jeg holdt simpelthen nullet mod det her fantastiske hold. Hold kæft, hvor var det en god kamp. Jeg kan virkelig også godt mærke, at mit defensive spil, det er altså blevet lidt bedre. Som I kan se her på statistikkerne, når ham her han lige vælger at komme over til et raid og trykke videre. Ja, vi venter. Jeg skal vel også lige se dem der. Eller et eller andet. Men i hvert fald, Howard stod en fantastisk kamp, man of the match. Sådan der. 1400 coins, nice. Jeg kan virkelig bruge alle de coins, jeg kan få fat i. Bum. 13 skud på mål, 6 skud på mål. Eller on target, ikke om? Jeg havde 4 skud og 1 skud på mål. 41% fik jeg indhentet den til. Så man kan godt se, at det var ikke meningen, at den her skulle stå uafgjort, eller jeg skulle have vundet. Han skulle have vundet helt sikkert. Og hold kæft, man, han kan sgu finde ud af at, han kan finde ud af at presse ens modspiller, i hvert fald må man sige. Men ja, yeah. Det var sgu en god kamp, og jeg fik et surt opstød, så skal vi ikke bare tage den næste. Jeps, det var sgu en hård kamp, men vi fik det der en point, og det ser jeg altså lidt som en sejr. I hvert fald mod sådan hold der. Men i hvert fald i den her anden division 8. Jeg burde faktisk være i division 7 nu, hvis jeg har set sidste episode. Eller de sidste episoder. Men EA de fucker jo op, men måske er det lige godt, at vi ikke er i første, eller i syvende division, fordi når der er sådan, man møder sådan hold her i 8.
Wow. Men i hvert fald, 4 point er blevet til en sejr og en uafgjort, så lad os se, hvordan næste kamp den kommer til at spille af. Og det er simpelthen med... lige at skifte rundt der. Sådan der. Det er simpelthen med mit italienske, portugisiske og... hvad det hedder, spanske hold her. Og ja, jeg har jo gennemgået det i før episoder, eller i nogle før uploadet episoder, så lad os bare komme i gang. Vi møder simpelthen det her hold, Barlo op foran. Sturridge på cam, eller hvad sker der? Wow. Puha, Sturridge får simpelthen kampens første mulighed, og heldigvis får jeg afværet den. Hvad laver den? Pisse os. Jamen, flot med lag. Rigtig flot med lag. Wow! Kom nu for helvede. Ja, og det er så, hvad der sker. Wow, og det skulle ikke undre mig, at det er mig, som der er, der mister... Der simpelthen mister det her lorte sejre ting. Lad os se. 8 kampe, 2. Nå, indtil videre ser den ikke ud til at have vist noget, eller tabt noget. Så det skulle da den samme som før, det der. Wow. Yep, men der var jeg gerne for. Til det igen. Anden omgang, der møder vi simpelthen det her hold. Der er en Ramos op foran, vi skal passe på. En Dante, en Naldo. Ja, yeah. Der er nok at passe på i hvert fald. Wow. Martinez! Ej, piss os. Huha! Åh, Jackson Martinez! En stille og rolig lang aflevering op fra midten af, og så igen er Jackson Martinez der på pletten! Ja, man! Lækker aflevering, lækker tæmning, lækker skud. Bum, 1-0. Ja, okay, måske lidt spidsvinkel. Ej, jeg kommer til at lave et selvmål, simpelthen. Pis og lort. Kom igen. Jesus. Ja, yeah, hvorfor ikke? 2-1. Simpelthen. Den klassiske. Ud til hjørnefladet. Lige hold på bolden. Ind over der. Og bum. 2-1. Åh, det er lækkert spil det her. Ej. En træls måde at slutte den halvleg af på. Jeg havde godt nok gerne set den derinde. Men i hvert fald. Vi får en 2-1. Det kører rigtig, rigtig godt. Vi har rigtig mange skud på mål. Det har han godt nok også, men vi har altså ball possession, og jeg synes altså, vores chancer, de er altså lidt mere nærgående, end hans er. Så lad os se, om vi kan fortsætte det gode spil her i anden halvleg. 45 minutter for 3 point. Ej, nej, nej, nej. Hvor er det åndssvagt, det her. Jeg simpelthen, jeg kan se, at han bare holder på bolden. Så... Wow. 2-1. Wow. Igen. Ja! Sådan der. Lidt heldig, men den der stolpe der, den skylder i hvert fald et mål. Hold da helt kæft. I hvert fald 3-2. Sådan. Ellers pisse godt lavet. Kom igen. Åh, dommer, du må gerne fløjte af nu. Okay, det er lige meget. Jeg klarer den selv, dommer. Behøver ikke din hjælp.
Okay, dommer, du må gerne flytte af nu. Tak. 3 point blev det til. Sådan der, endnu en episode med 4 point. Det er... det er sgu okay. Eller ikke endnu en episode med 4 point. Hvad fanden snakker jeg om? Men i hvert fald... jeg fik i hvert fald 4 point i den her kamp. Selvom at... anden kamp der... jeg ved ikke hvad fanden om jeg får 3 point senere hen. Eller hvad fanden jeg gør. Men i hvert fald... nogle rigtig lækre mål. En rigtig god kamp det her. Jeg var lidt træt af at jeg ikke kunne vinde lidt større. Men sådan er det nu engang. Det igen efter den første kamp, hvor der er sådan, at jeg synes selv, jeg havde en god defensiv, så den her kamp, den er en bevis på, at jeg faktisk mangler noget i defensiven. Så man kan altid blive bedre, det er jo det, der ligesom er pointen med det. Men her ser vi 53% af possession og 15 skud, 8 på mål mod hans 10 og 5, så det er altså, det er altså okay. Se her, 7 point, der er 7 kampe tilbage, der er 1 point fra at undgå nedrykning, så det er... men i hvert fald, du skal have tak, fordi du gad at se med. Jeg håber på, at du kan lide videoen, og kan du det, så smid et lille like, og så ses vi. Indtil næste gang, folkens.